hedder det, Birdie med Wings. Så skulle det vist være på plads. Så er det på plads. Det var bare fordi, jeg sad i morges til mødet ind. Der snakker vi om, hvad skal vi lave i dag? Skal vi lave sådan en prøvesmagning af de forskellige sild? Eller skal vi lave en quiz? Ja. Så lander vi sgu på quiz. Ja, det er meget sjovere. Det er meget sjovere, ikke? Jo, informativt. Oliver, velkommen til programmet. Jo, goddag. Goddag, Oliver. Hvor er du henne? Jeg er i Boller, lidt vest for Viborg. I hvad? I Boller? I Boller? Ja, vest for Viborg. Hyggeligt. Hvad kører du og laver? Ja. Lige nu har jeg lige kørt lidt døde gris. Du ringer fra Boller og har kørt nogle døde gris? Det starter rigtig godt. Og lige om lidt, så spørger Jesper dig, hvad er dit forhold til nisser? Ja, hvad er dit forhold til nisser? Jo, mit forhold er egentlig meget fint. Jeg har boet i Tyskland, og da jeg var lille, da mine forældre skulle have mig til at lære at bruge sutter, så sagde de, at nissefondene kunne lugte, de græd. Og så fik de jo mine sutter, og det fik jeg en gave. Og det var en god måde at minde folk af med sut på. Ja. Det synes jeg, det var. Men bortset fra de døde grise, og når du ringer fra Boller, skal vi så ikke kaste os ud i nissekvisten? Det kunne vi godt. Nissekvisten. Ja, og her der er det altså muligt for dig at vinde absolut let Christmas All Over The Place CD'en. Og en nissehue måske. Men lad os kaste os ud i det. Spørgsmål nummer 1. Nisser har deres egen hemmelige måde at beregne tiden på. Men hvad er metoden baseret på? Er det kosmisk stråling, dyrelyde eller et særligt nisseur? Hvad sagde jeg? Nu skal jeg lige tænke lidt. Jeg tror, det er et nisseur. Ej, Oliver. Det er desværre forkert. Det er faktisk kosmisk stråling. Og det er faktisk sådan, at nisser de også bruger menneskets tidsmåler, og faktisk så hænger der et kugur i næsten alle nissestuer. Men hvad er forklaringen på det? Er det fordi alle nisser skal lære at lave et kugur som led i deres opdragelse? Er det fordi nisserne tror, det bringer held? Eller er det en bryllupsgave? Jeg tror, det er en del af den opdragelse. Oliver, sidste mulighed. Det rigtige svar er, at det var en bryllupsgave til brudgom.